startede en søndag eftermiddag. Jeg fik influenza og blev helt svag. Mandag ringede ned til min chef Knud. Sagde jeg død syg, er det nok hele ugen ud. Hostede, postede, greb en ske. Åd noget Nutella, tændte for mit tv. Der var kaos i familien, der var sgu sjovt lige at se igen. Bagefter var der rap fyr i LA, hvor værste år. Der var Rachel Ray, der var Melrose Place. Det var knap så fly, for jeg er mere sådan Beverly Hills type of guy. Jeg lå der og slappede med en pose chips og sappede. Selvom jeg var sløj og lidt snottet, var det der med sygdom slet ikke så tosset. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast. Næste dag slog jeg øjnene op til TV-shop og Byggemand Bob. Derefter stod den på Pokémon og Batman, Baywatch, Jake and the Fat Man. Jeg frøede chokoladekiks, Matador Mix, Bounty Twix, Mars Bar Sneakers, masser af kok jo. Havde en fest, videoen optog kongen af Queens, mens jeg så South Park, Lewis og Clark, Hallmark, VH1, TV2, TCM, Cartoon Network, Kanal 5. Hen på 3+ og tilbage igen på en fjernbetjening. Jeg sagde mig den, der er hurtigt på hånden som revolvermænd. Sabber TV'et, mens jeg hopper i min seng. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast. Jeg blev fan af det søde liv. Sov om dagen, var nataktiv. Hæv min Nintendo 8-bit ned fra loftet. Jo, det var det dopeste shit. Super Mario, en pose Haribo. Det var bedre end narko, kan I tro. Jeg sov oven i kanelgifler. Jeg var klæbrig som tapetklister. Kagekrummer alle vegne, ingen hygiejne. Det var den sejeste uge, jeg nogensinde har haft i mit liv. Oplevelsen var helt igennem positiv. Sådan en tilværelse jeg er vild med. Jeg brød sammen, græd som en pisket. Den dag jeg skulle tilbage på job, for mand og jeg siger, at jeg havde fandme haft det godt. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast. Jeg var blevet syg.